der Winzer til at planlægge lidt. Men ellers så kører den fantastisk. Den er lynhurtig i optræk. Og i rigtige kilometer, speedometer viser lidt for meget, nemlig med original hjuler på, så kører den cirka 66-70 km. Hvis man ikke bruger vinduesvisker og blæser og alt sådan noget der. Jeg har ikke prøvet med det endnu, men det var en dejlig varm sommerdag, hvor jeg prøvede. Jeg synes ligesom, I skulle lige prøve at høre en gang, hvor lidt den egentlig er, den siger. Altså, den kører bare derude, og den holder farten den meste af tiden. Jeg skal lige sige, at da jeg kørte de 66 km, der var det med fuld oppakning. Både generator og telt og elbarheden med, da jeg målte den til det. Så det kører jo lidt længere, hvis der ikke er så meget læs på. Hvis man har to i, så kan det jo så også være.